Vi skal forklare om eksponentielle funktioner. Og en eksponentiel funktion det er noget, som vokser eller aftager med en fast procent per tidsenhed. Og den generelle forskrift for en eksponentiel funktion hedder y er lig b gange x, hvor b det er skæringen på y-aksen og kaldes også begyndelsesværdien, og a det er fremslutningsfaktoren. Og x det er den variable faktor, som er afhængig af a. Vi har lige et eksempel her på, hvordan en eksponentiel funktion kan se ud. Her har vi bare lavet en forskrift, der hedder y er lig 8 gange 2 i x. Og den har vi også faktisk også defineret, som man gør på Maple. Og så derfor har vi også vist, hvordan man sætter den ind på Maple. Så her der kan vi se, at det er en voksende funktion, da a den er over 1, og a er 2 i det her tilfælde, så det er den voksne. Men hvis a den havde været hvis a havde været under 1, men større end 0, så havde det været en aftagende funktion, og grafen ville derfor have krænget nedad. Og hvis der havde været en konstant graf, så havde a bare været lige 1. Så har vi lavet et eksempel på en eksponentiel udvikling, og det er f.eks. renteformen, og renteformen lyder kt er lig k0 gange e plus r i t, og kt står for slutkapitalen, k0 står for startkapitalen, r står for renten, og t står for tid eller termin. Og her har vi taget eksempel, at en person har sat 1000 kroner ind i banken til 5% i rente i 4 år. Og så plotter man egentlig jo bare tallene ind i formen, og kommer så ud med et slutkapital på 1.215,5. Og dette er en eksponentiel udvikling, fordi den vokser med den samme procentvis, eller den har den samme procentvise stigning i 4 år. Nu. Her forklarer vi om konstanten a, og a det er vores fremskrivningsfaktor, som fortæller noget om, hvor mange procent y den vokser eller aftager med i x. For at finde a, hvis vi har to givne punkter, så bruger vi denne formel her, som hedder x2 minus x1 i roden af y2 divideret med y1. Det har vi et eksempel på herovre, hvor vi har de givne punkter. 0 det er vores x1, her har vi y1, x2 og y2. Det putter vi så ind i formlen, og det er så 3 minus 0, roden er 64, divideret med 8, så er man lige med 2, så vores a er lige med 2. Hvis vi kun kender nogle af punkterne, så bruger vi denne formel her, som er x i roden af y, divideret med vores b-værdi. Og tilbage til Victoria, som hun sagde lige før, hvis vi bruger vores renteformel, så bliver det, at hvis a vokser, så er det 1 plus r, og hvis a aftager, så er det 1 minus r. Og her har vi et billede på, at hvis det er en voksende funktion, så er a større end 1, og hvis den er aftagende, så er a større end 0, men mindre end 1. Ja, konstanten b. B det er vores begyndelsesværdi, altså den værdi vi starter med, og det kan også beskrives som skæringen ved y-aksen. Det har vi et eksempel på her, hvor vi kan se, at funktionen, grafen, skærer y-aksen i 3. Den generelle formel for at finde b lyder b er lig y divideret med a i x. Og det har vi lige et eksempel på herovre, hvor vi igen tager en funktion, der går gennem punkterne 0,8 og 3,64, så vi altså har vores x1 og y1 og x2 og y2 værdi herovre. Så har vi jo allerede beregnet a, som Carla gjorde lige før, hvor vi fandt ud af a og 2. Så derfor tager vi vores y1-værdi og dividerer det med vores a-værdi, og så opløfter vi det i vores x1-værdi. Så derfor så er b altså lige 8. Man vil også kunne have gjort det her med y2 og x2-værdier nu. Okay, her forklarer vi om y og x, og vi har et eksempel, hvor vi har en x, fordi vi kender, som vi har valgt at sige 2, men vi gerne vil finde y. Så vi siger, at y er lige med 3 gange 2 i x. Nu kender vi x, så det plotter vi ind, så den hedder nu y er lige med 3 gange 2 i anden, som er 12. Hvis vi gerne vil gøre det omvendt, og vi kender y, men vi ved ikke, hvad x er, så bruger vi nogle logaritmregler. Der er 3 logaritmregler. Den første hedder log a gange b. Det er det samme som log til a plus log til b. Den her oversættes gange til plus. For nummer 2, der har vi log divideret med a divideret med 2. Det er det samme som log til a minus log til b. Her oversættes
den til division til minus. Og den sidste regneregel, der har vi log og a i x'ene. Det er det samme som x gange log til a. Når man så har en logaritme i potens, så må man rykke eksponenten ned foran. Der har vi så et eksempel, hvis vi gerne vil finde x. Vi har forskriften, som hedder 2 i x'en er lige med 7. Så vi starter med at isolere x, og så tager vi logaritmen til 7, divideret med logaritmen til 2, hvilket så giver 2,81, som så er vores x-værdi. Godt, så er der logaritmer. Og den almindelige logaritme, den kaldes ofte for titalslogaritmen. Og det skyldes jo, at man skal se, hvilken eksponent man skal opløfte 10 til for at få tallet. Og vi siger, at 10 det er grundtal. Men der findes også en masse andre logaritmer. Og en af de mest anvendte er den naturlige logaritme. Og den betegnes ofte IL. Grundtallet i den naturlige logaritme er Eulers tal, og det betegnes med IN til EX eller IX. Så har vi nogle forskellige logaritmeregneregler, som vi lige også gennemgik før med Carla. Men når man tager logaritmen til en potens, så ser formen således ud. Log a til x, det er lige x gange log til a. Eller det er det samme som det, ikke? Og det er så her, når man tager logaritmen til potens, så må man altså rykke eksponenten, det må man altså rykke ned foran. Så vi må rykke x ned her foran og gange det med log til a. Og når man så tager logaritmen til et produkt, så oversætter man egentlig bare gange til plus. Så når der står log til a gange b, så er det det samme som log til a plus log til b. Og så den sidste regel, det er, når man tager logaritmen til en brøk, så oversætter den bare division til minus. Så når der står log til a divideret med b, så er det det samme som log til a minus log til. Vi har lige nogle eksempler på de her logaritmeregneregler, hvor vi har plottet nogle tal ind i stedet. Den første, det er her, hvor vi rykker eksponenten x ned foran. Så når der står log 2 i x, så kan du altså også skrive det som x gange log i log til 2. Og her der er x så lige 0,3. Den næste regneregel, det er her, hvor vi oversætter gange til plus. Så når der står log til 2 i tredje, kan man altså også skrive det som log til 2 plus log til 3. Og det her, det er altså lige med 0,78. Den sidste regneregel, det er der, hvor vi oversætter division til minus. Så når der står log til 4 divideret med 2, så kan man altså også skrive det som log til 4 minus log til 2. Og det her, det er så også lige 0,3. Så har vi om halveringskonstanten, og det er en konstant, fordi at y-værdien den aftager med en fast procent per x. Så det vil sige, at på et tidspunkt så når vi ned på det halve, altså 50% af det oprindelige, vi havde. Og halveringskonstanten betegnes som t en halv eller t 0,5. Og den generelle form, vi bruger, det er t en halv lige med log en halv divideret med log til a. Og vi har så har vi et eksempel her, og vi får at vide, at halveringskonstanten den er 4. Så hvis vi for eksempel går ud her på x-aksen, og vi starter på 2 og går 4 hen, så har vi 6, og der kan vi se, så bliver den halveret fra 7 til 3,5. Og hvis vi starter et andet sted og starter hvis vi starter på 8 og går 4 hen, så kommer vi til 12. Og der kan vi også se, her er den 2,5, og så bliver den halveret til 1,25. Så har vi et andet regneeksempel her. Så har vi et eksempel på at beregne halveringskonstanten. Og der har vi taget et eksempel, så når lys trænger ned i en sø, og lysintensitet siger vi er y, og x det er dybden målt i meter, så det er 32 per 5. meter. Så vi starter med at skal finde vores a, og der bruger vi denne formel, som er a lige med x, y divideret med b. Så det plotter vi, når vi har fået at vide vores x, og vi kender vores b, og vi kender vores y-værdi. Så det giver altså 0,69. Og så har vi så den anden formel her, så plotter vi det hele ind, så t en halv er lige med log en halv, og så til vores a-værdi, som er log 0,69, og det giver så 1,89. Fordobling-konstanten. Når man har at gøre med en voksende eksponentiel funktion, så vil den vokse med et fast procent per enhed på x-aksen altså.
Og efter et vist antal x-enheder, så vil den her vil den være vokset 100%, og det vil så altså sige, at den er blevet fordoblet. Det stykke, vi skal gå ud af x-aksen herover, det er, eller før funktionsværdien er fordoblet, kalder vi altså for fordoblingskonstanten. Og den betegnes med T2. Og grunden til, at der er tale om konstant, er, at det er en udvikling, der sker med en vis procent, så det er ligegyldigt om, hvorhen vi starter, da der stadig skal et lige langt stykke fra x-aksen til at nå op til 100%. Ja, så har vi den matematiske formel for at beregne fordoblingskonstanten, og den hedder log til 2 divideret med log til a. Og så har vi altså en formel for at beregne ud fra punkter, altså ud fra punkter fra en graf, som så hedder T2 er lig x2 minus x1. Det kunne også være, hvis man så har givet de her punkter fra grafen. Og så har vi også en formel, hvis man har fået fordoblingstallet at vide, så det er altså lig t, så det er 10 opløftet i log til 2 divideret med fordoblingskonstanten. Okay, på det her eksempel, som vi har her, der har vi altså en fordoblingskonstant, som er lig 3. Så det vil altså sige, at når vi går ud fra x-aksen fra 0 til 3, så er, punkterne på y-aksen blevet fordoblet fra 4 til 8. Så det her er altså en fordoblingstid fra 3 på 3. Og det kan vi også se her. Når vi på x-aksen er gået fra 7 til 10, så er den tilsvarende y-værdi gået fra 20 til 40. Så der kan man sådan lidt få visualiseret den her fordoblingstid. Så har vi også et andet eksempel, hvor vi også beregner fordoblingstiden, som er her. Og der kan vi altså se, i det følgende her, der har vi antaget, at en bakteriekultur som funktion af tiden vokser eksponentielt. Og det synes at antages, at den ved starten er én bakterie, og at der efter 180 minutter er 1000 bakterier. Her så starter jeg med at udregne A, for derefter at kunne sætte A ind i vores formel, som vi har heroppe. Derefter så kan man jo altså udregne den her fordoblingskonstant, så derfor har jeg sat A ind her, hvor jeg har fået A til 1,04. Og så derefter kan jeg, som sagt, bare plotte A ind i formlen og få 18,06, og herefter har vi altså antaget, at fordoblingstiden for bakterieantallet, det er altså 18 minutter. Så har vi også, eller ikke et eksempel, jo, det er et eksempel, det er vel en form for lille bevisførsel for, hvordan man kan finde fordoblingskonstanten. Her der starter vi altså med log til A til 2, er lig med log til 2, og der kan vi huske at bruge vores logaritmeregneregler med, at vi bare kan flytte eksponenten ned foran. Så det her det kommer altså til at hedde t gange 2 log til A er lig log til 2. Og så kan vi også huske, at logaritmeregnereglen siger, at vi kan ændre, vi kan ændre division til gange, og det kan man jo egentlig også godt gøre om på den anden måde. Så derfor for at få isoleret t i anden, så tager vi og dividerer log til A på begge sider.